Hvad laver du, Tristan? Jeg skærer. Hvad er det, du skærer? Æbler. Nå, hvor skal æblerne hen? Herind til bedstefar. Er der en til bedstefar? Herind. Kan du så ikke give ham den? Sige værsgo, bedstefar. Kan du spise din franskbrød med æbler på også så? Æbler. Ja, det smager godt. Her. Mm-hmm. Har du selv lavet mellemmaden? Med Ja, med æbler. Mm. Morgenmad. Er det morgenmad? Ja. Nå, er det godt. Ja. Det er middag. Du har faktisk selv smurt den der Middag. melmad. Det er middag. Melmad. Fordi spaghetti og kødsovs, det var ingenting i dag.